Jeg starter. Ja, goddag, mit navn er Sten Nonnemann. I dag der handler det om at finde ud af, hvordan man indtaster en Odin-rapport, når det er en elbil, der er gået el i. Så hvis vi kigger her, så kan vi se, at vi starter med et rapportnummer, og det kalder vi så som test elbilbrand eller bilbrand, for det er noget hen ad det samme. Den helt store forskel er selvfølgelig, at vi skal fortælle noget om el-delen i det her. Men lad os komme i gang. Jeg går videre hernede af, og med det samme så ser jeg, at den første melding til ordlyd, det er brand bil i det fri. Og her er det egentlig lidt ærgerligt, at vi ikke kan få en melding, der hedder brand i elbil i det fri. Men indtil vi får alarmcentralerne til at få det som en melding, så må vi skrive i melding bemærkning, at det er en brand i en elbil, det handler om her. Og det vil stå længere nede i bemærkningsfeltet. Vi går videre. Meldingsadressen taster vi ind, og igen vi går ned og ser, hvor vores servicemål sætter vi til 10 minutter her. Hvis vi går til skadestedet, så kan vi se, at der er tale om reel alarm. Og det er så sket på en landevej. Og den er ikke løst før ankomst, så der er altså brand, så det skriver vi i hændelsestypen. Og meldingen er sådan set passende nok med bemærkningen om, at det er en elbil, for det viser sig, at det er det. Går vi over til indsatsbladet, så har der været noget brandslukning, og derudover så er det vigtigt, at vi får skrevet ind her, at det er en el. Vi vælger el-hybrid-køretøj. Det er jo rigtig vigtigt, at man får noteret det her, da der ikke er så mange af den her type brand nu, og det har stor interesse for beredskabet, hvordan det kommer til at gå, nu når der sandsynligvis kommer langt flere elbiler i den danske bilpark. Havde det været en almindelig bil, så havde vi valgt bil-varevogn under 3.500 kilo her. Godt, vi har fået sat fluebenene her, og vi går videre og skal så fortælle noget om branden. Det var faktisk sådan, at der var fejl på den her bil, så det er ikke noget, der har nogen menneskelige faktorer bagved. Det er simpelthen svigt af udstyr eller varmekilde. Årsagen er, at der har været en defekt motor i den her bil. Varmekilden, som antændte branden, det skete ved en sendantændelse, altså en kemisk reaktion. Og der var tale om, at det, der først brændte, det var lithiumbatteriet i bilen, og efterfølgende skal vi så fortælle, hvad er det for et drivmiddel, der er her, og det er så en fælles kategori, kan man sige, for de fleste biler her, men vi vælger drivmiddel som brændstofbatteri og brint, og det er jo så batteri her. Udstyr, der er involveret i antændelsen, der har vi mulighed for at vælge elbiloplader og elbilbatteri, og her har det så været elbilbatteriet, der har været involveret i antændelsen, så den vælger vi. Efterfølgende så finder vi ud af, hvordan vi har slukket, som vi plejer, og resten af rapporten udfyldes igen, så, som vi plejer. Det var det hele.